Anders Hvid Jensen, den 1. august kan du fejre 40 års jubilæum. Når du tænker tilbage på, at du faktisk har haft et arbejdsliv i 40 år her i Ishøj Kommune, hvad tænker du så? Ellers jeg tænker jeg, hold da op. Hvordan er det gået til? Altså, for 40 år siden, da jeg startede, der kunne jeg ikke se 40 år frem. Og når man sådan kigger 40 år tilbage, så er det sådan, ja, så er det bare gået rigtig, rigtig hurtigt og med alle mulige forskellige artede, sjove, spændende og mindre sjove opgaver, men et langt arbejdsliv at se tilbage på. Det er jo også specielt nu om dage, at man på den her måde arbejder sig op fra kontorelev og så til kommunaldirektør. Altså, hvad vil du sige er styrken ved, at du jo har været med så længe? Jamen det er, min styrke er jo, jeg kender jo Ishøj. Altså, jeg kan næsten ikke sige mig selv, uden også at sige Ishøj, eller måske også omvendt endda. Det har været en del af mit liv, og er det jo stadigvæk. Så jeg kender byen. Jeg har været fået lov til at være med fra at bygge det, fra bare mark stort set til det, der ligger her. Så jeg kender byen. Jeg ved, hvordan den er strikket sammen. Jeg ved, hvorfor den er, som den er. Så jeg har sådan historikken i mig. Og kunsten er jo så at have mennesker omkring mig, som så også kan se, hvad det så, der skal til. Fremadrettet er nye ting. Altså inspiration udefra er jo lige så vigtigt som at have den interne viden. Og jeg har så bæret den ene del her. Han er en meget grundig mand, sætter sig godt ind i det. Han har et specielt godt øje også til det. Om det nu er juridisk korrekt, det vi laver og så videre, udover det økonomiske skal være i orden. Det er der selvfølgelig mange, der går igennem. Men også, at det skal være i orden rent juridisk, de sager, vi har med at gøre. Han er meget grundig i sin håndtering af sager. Det er der jo forskel på folk. Så det vil jeg sige, det er meget stor tilfredshed. Har jeg meget stor tilfredshed med, for det er jo vigtigt, også for en borgmester, at de ting er i orden. Der må også være en vis selvtillid i forhold til, at hvad man kan klare. Har du undervejs haft det her, hver gang du skulle ind i et nyt job, sådan haft noget kriller i maven? Det har jeg også hver gang. Altså den der spænding i at kende sine forgængere og vide, hvordan det er gået, og at det er gået godt, og så pludselig skulle til at overtage det job med det, jeg så evner. Det har givet kriller i maven hver eneste gang, og det skal det sikkert også. Altså der skal være en nerve, der kilder, ellers... Ellers er livet også for kedeligt. Man skal udfordres med jævne mellemrum, og det er jeg blevet de gange, jeg har søgt nyt, og har så været heldig at få jobbene, kan man sige. Men det har kildet, også da jeg fik jobbet, at tænke, hold da op, kan jeg så det? Formår jeg at løse opgaven? Og det må andre vurdere, men jeg har i hvert fald været glad for det. Vi blev jo alle sammen dengang, da vi startede, blev vi kastet ud i alle mulige forskellige opgaver. Og der har Anders jo også været en af dem, der har taget fat og grebet de opgaver, der var. Anders fik ansvaret meget tidligt for at lave nogle ting selv. Og der var så nogle særlige ting omkring ejendomme og hele udviklingen omkring bycenteret, som også særligt interesserede ham, sammen også alt med boligselskaberne. Og det har han så selvstændigt taget på sig og mere og mere ordnet alle de ting selv. Og han har klaret opgaverne rigtig godt, når man gav ham noget. Anders er jo en meget flittig person. Han er også en meget lojal person, og så kunne jeg også se hurtigt, at med det lune, han heldigvis også har, der var han jo også en rigtig god samarbejdspartner i forhold til byrådet, til politikerne. Det kræver jo, at man kan det fag der, at arbejde sammen med politikerne, og det har Anders også kunnet rigtig godt. Både at give gode råd, at komme med nogle meninger, og så lojalt udføre de beslutninger, der er blevet taget. Derfor var det også naturligt, at han, da vi kom lidt længere frem, så blev han leder af forskellige afdelinger, som han tog sig af, og overtog jo så, da jeg blev kommunaldirektør, så overtog han jo mit job, og vi har haft et meget, meget tæt og godt samarbejde. En af de ting, man også skal kunne, det er jo økonomi, og det har Anders også på rigtig god måde forstået at sætte sig ind i, og vælte rundt med de mange millioner, som der er i kommunen, og hele tiden være på forhånd. Det er jo en af de vigtige ting, også som leder og kommunaldirektør, at være på forhånd, være forhåbentlig rigtigt på forhånd et par år eller to i forvejen, før tingene sker, og så kunne forberede de rigtige beslutninger. Ole Olsen, som den tidligere kommunaldirektør hed, han var jo også 40 års jubilar, ja. Og I har sådan fulgt hinanden i et parløb. Altså, hvis du ligesom skal sige lidt om, hvad han har kunne give dig, hvad vil du sætte ord på? Han har givet mig rigtig, rigtig, rigtig meget. Altså evnen til at se idéer, se muligheder, ikke lade sig begrænse. Og makkerskabet med ham og jeg har været, synes jeg i hvert fald, rigtig godt velfungerende i alle de år, hvor Ole var her. Og det var så rigtig, rigtig spændende at tænke, da Ole så stoppede, hvordan kan det hul blive fyldt op igen? Og ja, det blev så min rolle, han er sagt, på min måde at gøre det.
Men Ole har givet mig rigtig meget undervejs i at lære det her kommunale håndværk. Altså hvad er det, hvordan får man strikket en kommune sammen, sådan som man ser det i helheder, og ikke bare i små isolerede kasser hver for sig. Det er sådan, at du jo også er opvokset i Ishøj. Hvis vi lige kan sådan komme lidt ind på sådan den private Anders også, fordi der er jo måske flere, der ser dig i rollen jo selvfølgelig som kommunaldirektør. Kan du så fortælle lidt om, at du jo er opvokset her, og hvor du er opvokset? Ja, min far fik arbejde i slutningen af 50'erne på Torsbro Vandværk, og der var en tjenestebolig til, så flyttede vi så med som familie og boede så på grænsen mellem Ishøj Landsby og Torslunde nede i vandværket, og der voksede jeg op sammen med børn af kolleger til min far. Og da vi så var klar, så kom vi så på Torslunde Ishøj Centralskole, som hed dengang nyderne så Ishøj Skole. Og der er jeg så tilbragt mit skoleliv, og meget glæde af det selvfølgelig. Og jeg har også fået fortalt, at du var spejder. Jeg var FDF'er i Tostrup, og det var jeg i rigtig, rigtig mange år og startede som dreng og fortsatte til det, der hed kredsleder dengang, altså leder af butikken i Tostrup. Det havde jeg også meget, meget spændende glæde af sammen med de unge mennesker der og gøre noget sammen med dem. Fordi det, man jo også hører gerne folk fortælle om, at der kan godt opstå sådan lidt her med at få nogle lederevner og blive trænet lidt, når man er spejder. Altså, hvornår opdagede du, at du faktisk havde lederevner? Det ved jeg egentlig ikke. Altså, det kom, altså i FDF, der kom det sådan, at det var bare at blive voksen, så blev man leder. Og der hørte en masse lederskolinger til, hvordan agerer man, hvad gør man, hvordan skal man se sig selv, hvad kan man ikke. Og dengang var det bare sådan noget, der fulgte med, kan man sige. Og så tror jeg, interessen var der for at prøve at få ting til at udvikle sig. Og der er ingen tvivl andet, jeg har selvfølgelig brugt noget af den øvelse, jeg fik der, også i mit arbejdsliv senere hen. Det er der ingen tvivl om. Er der nogen sådan konkrete eksempler, du kan komme med? Jamen, den der øvelse i, hvordan agerer man sammen med andre mennesker? Hvordan skal man selv optræde? Hvordan kan man selv gå foran? Og de der træninger, vi havde dengang, dem har jeg stadigvæk siddende sådan på ryggraden. Så det, du gjorde efter skolen, det var så, at du gik videre til handelsskolen, og så blev du kontorelev i Ishøj Kommune. Ja. Kan du fortælle lidt om den tid der? Jamen, altså, da skolen begyndte at ebbe ud, så gik jeg op til den daværende kommunesekretær, hed han, Erik Mark, og sagde, at jeg ville da godt være kontorelev på rådhuset. Og det sagde han, det kunne jeg da godt blive, og jeg skulle lige komme med mine eksamenspapirer, og så den tid om moden. Og det gjorde jeg så, og så startede jeg så 1. august her for 40 år siden. Og dengang var det også en mandag, og man må ikke starte på noget på en mandag, sagde direktøren dengang. Så jeg blev kaldt på arbejde i ugen op til for at lære at tage fotokopier. Så jeg lærte at fotokopiere mine egne eksamenspapirer, så havde de dem, og så var jeg ligesom i gang, og ikke på en mandag. Og hvad lå der i det her med mandagen? Jamen, det var gammel overtro, at man starter ikke på noget nyt på en mandag, så det gjorde jeg så heller ikke. Og om det er det eller hvad, ved jeg ikke. I hvert fald har jeg været glad for at være her lige siden. Så det var godt, jeg kom godt i gang. Hvordan udviklede sig fra den her kontorelevtid til, og sådan, hvis vi ligesom tager lidt videre de forskellige stillinger, du har været i? Jamen, jeg startede dengang som kontorelev på borgmesterkontoret, altså tæt på borgmesteren og kommunaldirektøren, og det er sådan der, jeg har haft mit primære virke det meste af tiden. Dengang senere udsprang der så borgmesterkontoret, det der hed en juridisk regnskabsafdeling, og der kom jeg så med over, og det var sådan der, jeg lærte sådan det der rigtige sagsbehandlergen, altså det med at tage fat i en sag og producere den, udvikle den og ende ud i en konklusion og et svar til sidst. Det var i et forløb der. Min daværende chef der var læste jurist, imens jeg var kontorelev. Så han kom, når vi andre gik hjem stort set, så vi mødtes lige en time eller to om eftermiddagen. Og det var den sparring, jeg havde med ham. Senere blev jeg så færdig som jurist, og den juridiske del, han har lært undervejs, så har han så været god til at lade mig også få glæde af. Jeg sætter personligt meget pris på ham, fordi han er jo det, man kalder en menneskelig kommunaldirektør. Det mærker jeg jo også til daglig, at det lægger han jo vægt på i sin omgang, også med ansatte, at det er det, der er afgørende. Nogle af de ord, der også bliver sat på omkring dig, det er, at du er loyal, at du er pligtopfyldende, og du er en behagelig og rar person at være omkring og rolig. Altså, når man sådan tænker på, at du nu også har kendt for eksempel Per Nielsen i 40 år, og du har siddet i en stilling i 40 år, altså, hvad tror du selv, det er ved dig selv, der ligesom gør, at du holder sådan ved? Jamen, det ved jeg ikke. Det er jo rart at høre, selvfølgelig, folk vurderer en sådan. Altså, noget, jeg selv sætter pris på hos mennesker, det er i hvert fald ærlighed og oprigtighed. Altså, sige og mene det, man gør.
Altså, der er ikke noget værre end en sådan en dobbeltmoral. Så altså, det er i hvert fald noget, jeg har bestræbt mig på, at sige det, jeg tænker, og gøre det, jeg mener er rigtigt. Og forhåbentlig også kunne argumentere for, hvorfor at det er nu den vej, jeg synes, man skal gå. Og så lytte på andre, og så være parat til også at dreje fra, hvis det er så det, der bliver det rigtigste på situationen. Så kursen er lidt at være sig selv, men at lytte, og så derfra konkludere, og så forhåbentlig vælge det rigtige i de givne situationer. Hvordan formår du ligesom også og det her med, at du både er en, bliver beskrevet som rar og rolig person, og så samtidig faktisk også kunne skære igennem, det skal man jo, når man er den øverste chef? Ja, det med rolig, det er jo også sådan en, det kan så godt nogle gange være en facade, jeg også tager på, fordi der er naturligvis situationer, hvor de kriller i maven, og hvor jeg også lige skal trække vejret dybt, og nogle gange låse mig ind i et rum lige og tænke mig om, før jeg så kommer ud og siger, hvad jeg så ville. Og det er min façon. Jeg er ikke altid lige hurtig til at træffe en beslutning. Nogle gange bruger jeg lige en time eller to til lige at sunde mig på det og finde argumenterne, før jeg sådan vender tilbage med at sige, okay, så går vi til højre til venstre. Det er sådan min vej at bevæge mig rundt på. Mit venskab med Anders går langt tilbage i tiden, før vores elevtid med kommunen. Anders som ven, han er en kanonfyr. Han er troværdig, pligtopfyldende og rigtig god at snakke med. Vores venskab, det dyrker vi stadig en gang om ugen, hvor vi spiller badminton, hvor også vi taler lidt socialt bagefter, om kommunale ting og lidt privat. Anders, han er en slider. Han vil gerne vinde. Han er dog ikke den, der altid smider ketchup i gulvet, når han taber. Per Nielsen, din badmintonven, han siger også, at du har fightervilje, og i badminton, når I spiller sammen, så kan du også godt lide at vinde. Jeg tror mere, det er viljen til at gerne vil vinde, der er vigtig, end det er rent faktisk at vinde. Altså det er kampgejsten, der sådan gør, for jeg vinder sjældent over Per. Så det er kampgejsten, der synes, der er sjov at have, om jeg så er tilbage med at have, altså det vigtigste er at spille en god kamp, og have fået noget ud af kampen, end at have stået tilbage og have slået Per, fordi det sker, men det er ikke hver uge, det lykkes. Så det vigtigste er at få lov til at være med i kampen og præge det. Jeg tror kun, der er én ting, Anders elsker højere end sit job, og det er hans familie. Vi oplever ham jo ikke bare som en fantastisk far, men også som bedstefar. Herinde for de seneste par år har han fået to børnebørn, og det er han... går han meget op i. Han bruger meget sin tid på at passe dem og hygge med dem. Og det kommer jo så oven i alle de andre ting, vi laver sammen med ham. Han kommer altid springende, når vi skal have renoveret et hus, eller vi skal have lagt et gulv, eller malet, eller hvad vi nu ellers skal have i familien. Så er han virkelig den store handyman. Han kan alt, som vi siger derhjemme. Derudover så er vi jo glade for alle de rejser, vi tager på sammen med ham. Vi har ofte været i Italien, hvor han fylder bagagerummet med dyr italiensk rødvin, når vi kører hjem til Danmark. Og det er en stor interesse, vi har sammen. Desuden er vi ofte til fodboldkampe, både med Brøndby og med landsholdet. Og også i udlandet faktisk. De to sønner, Michael og jeg, og vores far, vi tager tit ud og ser nogle kampe i udlandet, eller i hvert fald en gang eller to om året, i London og i Spanien, og hvor vi ellers har været. Så det er virkelig, han er ikke bare en far og en god bedstefar, han er også en god ven. Altså, hvad betyder familien for dig? Alt. Altså, det er jo der, hvor roen og energien til at komme videre, og lysten til livet også tændes. Hvem kommer hjem, og nu er vi så begavet ved at have børnebørn, og dejligt tæt på endda. Og hvis man kommer træt hjem fra arbejde, og sådan en lille størrelse kommer og smiler og griner og siger hej farfar, jamen så forsvinder trætheden jo med det samme. Og så er der plads til mange flere kræfter i ens krop, end man troede, man havde. Så det er fantastisk. Og hvad er det, du især godt kan lide at lave sammen med din familie? Jamen altså, det er bare at være sammen. Altså, vi er sammen på ferie, vi er sammen tit at spise sammen og bare have det rart sammen. Men også at sætte plankeværker op, eller male en væg, eller hvad det nu er, der skal ske. Køre trailer, fordi min bil har en krog på, og det er deres bil ikke. Så sådan, hvad vi kan gøre sammen med, vi kan hjælpe hinanden med, det er skønt. Og hvis du selv skulle vurdere, altså, hvor stor forskel er der så på Anders som privatperson og Anders som kommunaldirektør?
Jeg tror ikke, der er en stor forskel. Altså, det er ikke sådan, at når jeg tager arbejdsjakken på, så står der noget andet inde i hjernen for mig. Jeg er, som jeg er som person, og det adskiller sig ikke fra den ene eller anden situation. Jeg er selvfølgelig med på, at der kan være situationer på en arbejdsplads, hvor man er nødt til at træffe beslutninger, som også er ubehagelige, og det hører sig med. Men det gør jeg så på min façon, og forhåbentlig bedst muligt og rigtigst muligt. Du er langt fra færdig endnu. Altså, du fortsætter jo dit arbejdsliv. Hvis du sådan skal se lidt fremad, hvad er det så, du godt kunne tænke dig, der så skal sådan ske ude som vision? Jamen, altså, lige i øjeblikket arbejder kommunen med en medborgerpolitik. Altså at sætte fokus på, at vi alle er medborgere i byen. Frem for at man tidligere gået op i, hvor folk født henne, så er vi hellere nu gået op i, at nu bor vi her. Hvad kan vi gøre sammen? Altså få sådan en medborgerpolitik til at virke i Ishøj. Altså at formå at bruge vores mangfoldighed som en styrke. Det er ikke det, der oftest fremgår af dagens aviser, at man formår den del. Det har vi sat for som sigtet mål her, at det vil vi gerne. Og det synes jeg er ekstremt spændende. Det vil jeg håbe kan lykkes, inden min tid render ud. Kære Anders, tillykke med 40 års jubilæet. Jeg håber, det bliver en stor dag for dig. Det gør det for os alle os andre. Det er jo meget sjældent, at man er 40 år i de stillinger, du har været i en kommune. Så jeg håber, du får en rigtig god dag, og vi andre skal jo gøre, hvad vi kan for at hjælpe dig med at fejre det. Så held og lykke fremover. Anders, så vil jeg godt sige dig tak for det lange venskab, 40 fede år. Godt gået, og tillykke med jubilæet, og jeg vil ønske dig held og lykke fremover, både arbejdsmæssigt og privat. Anders, endnu en gang tillykke med dit 40-års jubilæum, det er rigtig flot. Og så vil jeg sige dig rigtig mange tak for et rigtig godt samarbejde i mange år. Din måde at være på, vores sammenkomster privat, og selvfølgelig kan jeg jo ikke undgå at sige lidt om, at vi har haft rigtig mange gode timer til fodbold sammen. Tak, far, bedstefar og svigerfar, fordi du altid er der for os. Tillykke! Okay.